Hej alle sammen og velkommen til den her video. Den her video er en forklaringsvideo. Først vil jeg lige sige, at det er super fedt, der kommer så mange nye subscribers, fordi at jeg var med i Morten Münsters nye Minecraft-video. Og ja, jeg er super glad for alle dem, der har subscribet, og lige nu så eksploderer mit kommentarfelt, som det ikke har gjort før. Så jeg er super glad for alle dem, der skriver. Der er også nogen, der spurgte, om min kanal den er død, eller jeg har stoppet med at lave videoer. Det er nok mest dem, der har set mine videoer fra starten. Der vil jeg sige, at jeg ikke stoppet med at lave videoer, jeg ikke stoppet på YouTube. Grunden til, at jeg stoppede med at lave videoer i en lang periode, var fordi jeg synes, der var for meget at se til. Og ja, på samme tid, så var tallene ikke de bedste. Så det var så min forklaring, og hvis der er nogle spil, I gerne vil have, at jeg spiller i min næste video, så skriv det endelig ned i kommentarfeltet, fordi så skal jeg nok se på det, og så kan det være, at jeg spiller det. Ja. Yeah. For nu vil jeg prøve at se, om jeg kan uploade lidt mere, og se om jeg kan gøre det bedre, end jeg har gjort. Men ja, jeg håber, I vil se med i min næste video. God sommerferie. Vi ses.